Godmorgen og velkommen til. I dag er det den første søndag i måneden, og det betyder, at vi skal over til Gudsø over i Fredericia for at spille et hardball. Og det er jo som sædvanligt, så er det S of Domery, der arrangerer spillet, og der kommer garanteret en røv fuld af mennesker. Altså prøv at se det ved, det ikke også? Nej, det er bare solskin for alle pengene. Det bliver ret varmt at skulle løbe rundt i sin uniform og sit kampgrej, og så skulle rundt og kampsvede på banen. Så altså det bliver fandme varmt. Det puha, det glæder jeg mig ikke til. Jeg glæder mig til at komme ud og skyde med nogle flinke mennesker. Men den varme her, man, fuck, det var mega varmt i går, da vi sad ved computeren og streamede. Og i dag der bliver det bare pisse varmt, når vi skal udenfor at løbe rundt. Så, men det skal nok blive en god dag alligevel, så jeg håber, I nyder det her. Vi ses. Står du ved i lyserøde, eller hvad? Gul! Vi tager ved i lyserøde, så. Nej! Nu skal I høre, inden vi går i gang. Den meget mod løber ned med. Hvor løber vi hen? Okay, hvor går vi hen? Lige bare gå ind til gul. Allerede, hvor løber vi hen? Jeg tror, vi tager gul hus. Hvis man er hurtig nok, så kan man hente på hjørnet. Han er ikke
Det er et skud fra. Det var ikke klikken 5. Ja, det var ikke klikken 5. Altså, på grå, eller hvad? Nå, hvad er den første bil, Martin?
så var det det for, for den gang i Gudsø. Det har sgu været en rigtig fin dag. Solskin har virkelig, altså... Det har bare været høj solskin hele dagen. Der har ikke været den eneste tidspunkt, hvor der har været lidt skygge på. Så det har været mega varmt og løb rundt. Folk har været flink, der har været, har været rimelig god stemning, og folk har været gode til at tage deres hits og, og have en god sportsånd. Så det er altid noget af det fedeste, når folk de opfører sig ordentligt. Og så er der bare, ja, det har sgu været hyggeligt. Det er altid godt at komme ud og skyde igen, så... Jeg håber ikke lige den her video. Der er snart kommer noget mere hardboard, det lover jeg i hvert fald, fordi det vil jeg ikke stoppe med. Så ellers så indtil vi ses igen. Hej hej.